hvad vi kan. Fordi forhåbentlig, så skal vi se. Flag, klap, så vi kan få et dansk par helt øverst på præmieskammen. Er vi enige, venner? Lad os lige prøve at høre en lille bitte prøve. Hvad siger vi? Solodans fra hvert par. Så vi skal først lige om lidt se parrene i en solovals. Dernæst så kommer de alle sammen på gulvet i vals. Så skal vi se vinervals, slowfox og quickstep. Og så slutter vi af med solodanse i tango. Og til allersidst en gruppe tango. Jeg får nu at vide i min øresnegl, at vi må starte. And ladies and gentlemen, welcome to the WDSF European Standard Championship final. First couple in this final. From Russia, 210. Daniel Ulanov and Irina Gogoladze. Waltz. Yeah.
Tori and Annette Sødal. For så kan han få lov til at snakke et helt minut. Jamen, det var nemlig fordi, jeg mødte en rigtig sød
ung dame heroppe, der spurgte mig ad om, hvad det er for nogle ting, dommerne holder i hånden. Det er sådan, i de gamle dage, der stod dommerne altså med papir og kuglepen og skrev ned, hvordan resultaterne skulle være. Og efterfølgende, så blev det tastet ind i computerne. Nu står dommerne altså med en computer i hånden, som direkte sender resultatet herop til beregnerbordet. Det betyder også, at vi umiddelbart efter den sidste dans rent faktisk har resultatet med det samme. Så det er jo rigtig smart. Men heldigvis skal dommerne stadigvæk se på dansen og bedømme dansen ud fra de kriterier, som det altid har været. Og nu har jeg fået at vide i min øresnegl, at vi er klar til gruppevalg. Couples, please enter the floor for your first group dance. The Walls. Og I må endelig gerne give dem en stor hånd. Gemmer vi lidt den. Så nu skal det parne faktisk i gang med wienervals. Og det, der er så dejligt med wienervals, det er, at man så ligesom kan sidde og rocke lidt med til den. Så det synes jeg faktisk, vi skal. Jeg kan lige sige goddag til jeres nabo, lige give armen omkring, og så synes jeg, at vi skal hjælpe parne på vej i deres anden dans, your second dance, the wieners waltz. Så er det op med flagene. Thank you.
the final of the European Championship. And couples, before your third dance, let me thank you for this extreme high level of dancing you're showing us all here today. Thank you very much. I think we should one more time give all the couples a great warm applause. Everybody, please. Your third dance, the Slow Foxtrot. I got rhythm, I got music, I got my man. I got daisies in green pastures, I got my man. Who could ask for anything more? The world's Europe's finest moral.
heldigvis så er der lige om lidt en rigtig god dessert, for vi skal nemlig lige om lidt se tango. Men jeg var lidt inde på det her med, at dommerne, de står jo altså og kigger og bedømmer parrene. Det gør de ud fra timing, kroppens linjer, bevægelse, rytmisk fortolkning og fodarbejde. Den dans, vi skal se nu, det er en tango. Og tangoen, den adskiller sig jo dramatisk fra de andre fire danse. Fordi i tango er det nemlig den eneste dans i standard, hvor man ikke har swing. Så vi skal altså nu se en meget spektakulær dans. Den er meget mere dramatisk, end den er romantisk. Og jeg kan i hvert fald sige, at et af de par, der skal danse lige om lidt, de har min favorittango. Ja, jeg siger ikke hvem. Det må man ikke. Vi skal til det. First couple to solo, couple number 247 from Germany, Simone Sagatori and Annette Schudal. Italy, 229, Marco Cavallaro and Letizia Ingrosso. Thank you.
from Moldova, 235, Nikolai Darin and Natalia Svedina. Couple number 245, Sergei Konovalchev and Olga Konovalcheva. From Russia, 210, Danil Ulanov and Irina Gogoladze. Thank you very much. Og så skal der igen gå et minut, inden vi kan nyde alle seks par i en fælles tango. Og jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige tusind tak til jer alle sammen, fordi I har valgt at komme i aften. Det dans, vi ser her på gulvet, det kan kun lade sig gøre at samle, hvis vi alle sammen bliver ved med at være enige om at bakke op omkring sådan et arrangement som det her. Så jeg synes, at vi skal love hinanden, at hver eneste gang Aarhus byder op til dans, så er vi alle sammen klar. Og så næste gang, så tager vi lige vores nabo med, fordi der er også plads til dem. Er vi ikke enige om det, venner? Og lige nu, der ved jeg, at der er to
fra vores land, der venter ekstremt i spænding på at komme ind og danse den sidste dans. Og jeg glæder mig til at se dem. Hvad siger du, Vicky? Ja, men jeg glæder mig også. Jeg synes, det har været et helt fabelagtigt dans, vi har set. Og nu har I en sidste chance for at hæppe på jeres favoritter, for de kommer nemlig nu, ladies and gentlemen. Last dance in the final European Standard 2013. Please enter the floor again. Mine damer og herrer, hjælp dem på vej til sidste dans, nemlig tango. In Aarhus. Og imens vi venter på, at vi lige går klar med lidt tv-interview og så videre, så synes jeg også, det vil være på sin plads at takke to unge herrer, der hele dagen i dag har spillet fantastisk musik. Giv en stor hånd til Mathias og Mikkel, mine damer og herrer. Og så vil jeg også gerne have lov til, inden vi skal have de spændende resultater, at sige tak til en ekstremt smuk, nybagt mor, som står til højre for mig, og hun hedder Vicky Jo Ringgaard Diet. Og jeg vil også gerne sige tak til dig, Mads Vade, fordi du altid er så glad. Og dejligt at stå ved siden af. Det er en fornøjelse, og igen i år, så synes jeg faktisk, at du har gjort det godt. Tak lige måde. Ja, ananas i egen juice. Det var jeg. Værsgo. Og her foran mig, der ligger resultatet med skriften nedad. Jeg tør næsten ikke se på det. Jeg har lige været dumt.
venter lige et enkelt minut på at få et grønt lys fra vores chairman, Markus Jettas, der lige skal sørge for, at det hele går rigtigt til, og alt er klar, som det skal være. And now I would like the six finalists to please come back to the floor. Og så synes jeg lige, vi skal give de seks finalister en stor hånd. Couples, please enter the floor once again. We now come to the results of the WDSF European Standard Championship 2013. Into sixth place, from Russia, couple number 210, Danil Ulanov and Arina Gogolas. Into fifth place, from Italy, 229, Marco Cavallaro and Letizia Ingrosso. Foxtrot, second in quickstep, and third in tango. Bronze medal goes to Russia, 245. Sergei Konovaltsev and Olga Konovaltseva. WDSF, Mr. Markus Jettas, og så er der gaver fra Skovsen og Sport Aarhus Event. Second in the slow fox, third in the quick step, second in the tango. The silver medal goes to Germany. Couple number 247, Simone Sagatori and Annette Sunol. Thank you.
And then, winner of the WDSF European Standard Championship 2013 by winning all five dances from Denmark, Emmanuel Valeri Tanya Kiles. Mine damer og herrer, så skal vi naturligvis slutte aften af med en æresdans af de nye europamestre, Emmanuel og Tanya. Ladies and gentlemen, the honor dance by Emmanuel and Tanya. The quick step. Things aside, give him this time.
Thank you so much and congratulations, Emmanuel and Tanya. And thank you all couples. And congratulations to everybody. Vicky, vi skal se og sige tak for i aften. Det skal vi. Det har været... Ej, det kan man jo godt sige. Den bedste.